og velkommen til den dumme Diva og Kun. Altså, i dag besøger vi Højvangsskolen. Den ligger i Midtby Horsens. Den blev grundlagt i 1900 grundlagt på. Nu skal vi hen og møde skoleinspektør. Se, i dag kigger vi på kun på legepladser. Se, hvor sødt. De er også glade for dyrene. Det her forestiller en legeplads til myrerne med alt det affald. Det kan myrer godt lide. Altså. Nå, se, derhen står skoleinspektøren. Her skal vi over til. Hej! Tak! Hvad er dit navn? Er det Mette? Ja, goddag. Jeg hedder Divaen fra programmet Den Dumme Diva. Ja. Og Kun. Jeg aner ikke, hvorfor den hedder Den Dumme Diva. Men kunsten forstår jeg. Så går vi over og ser på noget like. Nu skal I høre. Nu skal vi over og kigge på Kun, som hende her og hendes tusindvis af arbejder under sig har været med til at lave. Siger hej til kameraet. Bare zoom helt ind. Okay, så er det nok. Over til os. Husk legeplads. Jeg synes, her er ret god. Er det faldunderlag? Det er jeg ikke super til. Det er jo ikke mig, der bygger det. Okay. Nå, vi står her ved siden af den smukke. Hvad forestiller det? Nå, det er sådan, hvor man kan stille sig op, og så skal man sådan dreje rundt med den. Okay, skal vi prøve at tage det? Okay. Stop her. Okay, ja. Ja. Vi går. Nå, ja. Det var så den lege. Okay, ja. Hvad er det der? Det ligner en stor svamp uden hætte. Hvad er det? Er det en svamp uden hætte? En svamp uden hætte? Nej, slet ikke. Det er sådan, hvor man kan stå rundt. Sejt. Hvad har vi mere på? Nej, vi går til den der. Hvad er det? Det er sådan en klasse. Det er nok lige bedst, at jeg går tættest mod kameraet. Fordi det er mit program. Ja, hvad er det her så? Det er sådan en klasse, hvor man kan... Så ikke kunne tage nogen her. Så det er et slags spil. Ja, tak for den nørde. Ja, okay, så ser vi, at det er en top. Okay. Nej, så skal vi også være en iPhone. Ja, men først vil jeg lige vise dig noget. Jeg har tænkt meget over. Hvad er det der? Er det små legepladser til myrer? Nej, det er skraldespande. Skraldespande? Ja. Det var noget nyt. Skraldespande som kunst. Det er spændkunst. Nej, det synes jeg ikke. Myrerne må være dødsglade. Vi er bare så nære venner. Nå, hvad vil nu? Så vil jeg lige vise dig på. Ja. Det er et kombineret klatre- og rutsjetårn. Så et rutsjebanetårn. Ligesom banegård. Ja. Det er ikke noget med tog at gøre. Okay. Nu er vi færdige med det. Vi ses senere. Kom! Det var alt for Divan og kunsten i dag. Vi ses næste gang. Jamen, det er det. Ja, jeg er med. Jeg er kameramand.